Ja. Det går vi i bryllupsdag, men der skal gøres rigtigt. Og lige om lidt, så går jeg med hunden og henter morgenbrød. Ja, og Dorte sidder med sin kaffe. Henter du morgenbrød? Selvfølgelig, skat. Til hver en tid. Nå, så fik vi alligevel Dorte til op af stolen. Op og hente morgenmad og gå med hunden. Godt, Dorte. Vildt! Hvor kommer den fra? Ej! Og her går jeg en tur med hunden, og så kommer jeg hjem til sådan en flot kurv. Ej, hvem er det fra? Henriette, Annette, Allison, Kirsten, Jette. Ej, hvem er kommet med den, Dorte? Det gjorde en gammel mutter. Ej, hvor er det sødt af den. Mm. Den bliver da fuldt af helt rørt, altså. Ja. Tusind tak skal I have.